Hej og velkommen til i anledning af, at jeg kommer i level 200 i dag, også bare fordi jeg er en gavmild fyr, så laver jeg simpelthen et giveaway på 3 gange Harley Quinn Rebirth igen, som lige pt. Ikke har været i shoppen. Det kommer på et tidspunkt, men lige nu der skal man bruge koder for at få det. Jeg har simpelthen fået fat i 3 koder, eller jeg købte mig til 3 koder, som jeg vil give væk, for jeg snakker op for noget tid siden, jeg gerne vil lave et giveaway. Problemet med det er, at man ikke kan kontakte folk over YouTube længere. Det kunne man engang. Man kan skrive i kommentarerne, men så hvis man skriver en mail, så kan det være, at andre også begynder at skrive, og det bliver nok gået noget. Så vi bruger Instagram, fordi folk foreslog Instagram eller Discord. Jeg bruger Instagram. Hvis man ikke har Instagram, så er det ærgerligt. Det skal man have. Det er gratis opret, hvis det er det. Så der er et post på min Instagram. Jeg uploadede den i går nat, så den er ude nu. Hvor I simpelthen skal like billedet, og I skal kommentere en gang, og så skal I følge mig. Det er vigtigt, I skal helst bare skrive en kommentar. Det gør ikke nogen forskel, at I skriver flere, udover at det bare bliver spam, som bliver lidt irriterende. Fordi jeg bruger sådan et program, som så, når jeg skal trække vinderen, som alligevel udelukker alle andre end én sådan, kommentar per account. Så så det lader jeg være med det. Jeg finder så vinderen den fredag den 28. tror jeg det var. Ja, enten der eller lørdag, jeg kan ikke huske det, et eller andet tidspunkt. Og så kommer jeg til at DM folk over Instagram, der har vundet. Jeg kommer ikke til at lave en video med at trække vinderen. I må bare stole på, at jeg nok skal gøre det. Så kan det være, at den der så vinder, de lægger et billede op med det. I don't know, hvis de har lyst til det. Det er det samme med Instagram. Det er en lidt lang intro det her, men det er sådan, hvad det er, når der er giveaway. At hvis I har private profiler, og det er der mange af jer, der har, det er også forstået nok, så er jeg nødt til at skal følge jer, og I skal følge mig igen, for jeg kan sende til jer. Og når jeg så trækker vinderen, og jeg anmoder mig at følge jer, så har I 24 timer til at acceptere, og så kan jeg give jer koden og sådan ting. Og hvis I ikke får det gjort inden da, så trækker jeg en ny, fordi sådan, det ikke bare går flere uger, uden nogen, der svarer mig. Det magter vi ikke. Det er ikke nogen af, der magter. Så hellere bare få det afsluttet, og der er en anden, der vinder. Så I har 24 timer, når det er. Hvis I ikke har privat profil, der jeg bare kan skrive det direkte, så har jeg jo fået koden. Så er det nemt nok. Men ellers så kræver det, at I lige går ind og accepterer min follow-anmodning, når det kommer så langt. Men det kunne, hvis I vinder selvfølgelig. Og det man så gør, hvis man vinder, så får man en kode. Det er sådan en 12 eller 16 cifret kode, som man så går ind på Fortnite's hjemmeside og logger ind. Ligesom I gør, hvis I skal ind på Fortnite. Og så skal I sådan trykke sted, hvor der står redeem code. Op i højre hjørne eller andet sted, og så skriver jeg koden ind der, og så kommer det, jeg slukker. Ja, jeg tror, det var alt. Ud af det, så skal vi nok bare spille det i dag. Jeg kommer level 200 for et rigtig flot skin, som I nok ret ligegyldigt med. Eller det er ikke skin, det er en style. Den er bare lidt, den er lidt kedelig, fordi men det er en rigtig lang intro. Sådan er det. Ja, den ligner egentlig bare meget den normale style. Der er ikke så meget forskel. Men efterfølgende, så kommer der guld styles, og det vil jeg gerne. Ja, lad os komme i gang. Det bliver simpelthen noget solo i dag. Det er langt siden, jeg har prøvet det. Sådan rigtigt i hvert fald. I hvert fald optager jeg. Jeg har nogle gange lige spillet et enkelt solo game eller noget. Jeg kan godt lide at klare mine daily challenges. Og det vi skal, det er, at jeg skal lande i retail, tror jeg. Og så skulle jeg lande andet. Jeg klarer dem nok alle sammen, men det er virkelig bare, at jeg får klaret en af dem, så jeg kommer i level 200. Jeg klarer mine daily challenges stort set hver dag. Fordi jeg faktisk gerne vil have de der guld styles. De er okay fede. Så jeg har grindet lidt. Det har jeg da. Men det bliver simpelthen bare normalt solo, fordi det er jo det der andet game mode der lige nu, som det er der nok i noget tid. Hvilket er lidt ærgerligt, fordi det er ikke lige det mest spændende game mode nogensinde. Så det tager lidt vejen for andre mulige game modes. Men forhåbentlig er det væk igen næste uge eller sådan noget, og så kan man spille noget Solid Gold eller noget Unwall eller andet. Det er altid meget grinere. Altså chancen er vel det samme, uanset om man pickaxer piler, eller man skyder på dem, ikke? Jeg føler bare, at jeg er uheldig, uanset hvad. Det var ikke meningen, det der. Jeg skal også lige til, hvis jeg er bedre penge end en, det kan ikke passe. Hvad er der noget? Okay. Det er sgu en dansker. Penge goddag. Han flyver langt. Gå en. Ja, vi skal ikke fight. Det giver jeg ikke. Tricks. Yes, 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 yes.
I am doing a challenge. Wait. Okay, han er meget liv nu. Han kan ikke rigtig ramme hinanden så meget. Nå. Så tror jeg, vi er good. Kommer der mere nu? Næh. Jeg bare hørte en bil. Sådan der. Mr. Man, kom lige her. Jeg vil faktisk gerne lige snakke med. Tak. Ups. Ej, jeg er dejlig at spille mod. Kæmpe store fans. Altså, det er helt vildt. Jeg tror, de elsker mig. Ja, tab. Stor fan. Mange tak. Kunne du tage fight i... Ja, sådan. Jeg tror faktisk lige først, man ikke vidste, jeg sad der. Det var først skudt. Der er en anden, der skød en pil også. Jeg ved ikke, hvorfor. Eller det går det galt, det her. Men så længe det fungerer... Jeg tror, man kan sidde i en buske til gamet, det er slut. Og det er faktisk okay med buske her. Det er ikke utænkeligt. Nej, moving zones, det kan jeg nok ikke. Wait, er det en person eller en... Det er et eller andet hul i en busk. Ja, okay. Wait. Det var ikke fint. Nej, du er hans ko. Okay, han outplayede mig virkelig meget ham det. Skulle til shockwave, så havde jeg ikke shockwave i hånden, så blev jeg shockwave igen og sætter en kone. Det... Havde jeg ikke shockwave i hånden? Okay, jeg skal skifte skin. Nej. Noget rigtig op. Så kan man lige... Hvordan ser hun så ud? Okay, det er faktisk lidt regnet med, at hendes ansigt også vil have den der effekt. Det har hun så ikke, så den beholder vi på, selvom den er dumt at peak med, men altså, det ansigt der, det er ikke grimt. det er virkelig ikke særlig kønt, det passer overhovedet ikke det. Så det bliver sådan her, så må jeg tage nogle buffites, sådan er det. Ej, det blev fandme ikke pænere in-game. Det er altså ikke lige det fedeste tier 100 skin nogensinde, synes jeg ikke. Og de her styles, de hjælper sgu rigtig på det. Nej. Men vi bruger det der, det gør vi, men... Det bliver nok ikke mange andre gange end den her i hvert fald, tror jeg ikke. Men vi må se på det. Vi tager sgu til... Ready. Det er lige mig. Oh. Fuck, en tackle lort. Så der er den der A-blod A, jeg kunne finde. Nå. Det er også træt. Det er faktisk lidt træt. Gud, han er der ikke mere. Åh, helvede, Geo. Der er en mere! Nej! Ved du hvad? Så skal han ind til mig! Okay, der bliver flækket af en grå mage. What the mange? Det var sådan hårdt af folk, der bare kom en gang. Det var jeg ikke stor for den af. Wait, så sætter den ikke væk. Eller skyder, what the heck? Har du en af jer? Nej. Super. Wait, er det lækkert, eller hvad fanden sker der? Det hakker da, synes jeg. Den gør ikke det, jeg gerne vil have den til, i hvert fald. Det kan også godt være, at jeg bare trykker på lige forkert knapper. Det er sgu heller ikke utænkeligt, men altså... Jeg ved da, hvor skydeknappen sidder, synes jeg. Det plejer jeg bare at plukke. Ej! Hej! Endnu en. Det vil jeg gerne. Det vil man også gerne, det der. Det er lækkert nok. Det troede jeg ikke lige på selv. Det er noget, hvad det gør. Jamen, så skygge sammen der. Vil man gerne fight mig nu? Hvem er ham den anden? Jamen altså, folk de er jo pis. Altså, de har så meget tunnel vision i det her spil, det er helt vildt. Han er ikke død! Jeg troede, han var død! Han har 4 op! Jeg troede, han var død. Jeg ramte ham 3 gange efter. Jeg troede, han var død. Så var han den anden lov til. Jeg hader det spil. Oh my god. Ny strategi. Nu prøver vi lige et game, hvor jeg ikke tager dumme beslutninger. Tænker jeg. Det tænker jeg, det er the way. Det bliver meget svært. Det gør det.
Men jeg skal prøve. Okay, den er faktisk lidt anderledes end den normale style. I mine øjne er den faktisk næsten helt ens. Det er den ikke. My bad. Jeg ved ikke hvorfor. Hvorfor jeg synes, at de skulle gøre det her. Specielt fordi jeg hoppede virkelig set. Men... jeg skal bare lige se en gang for alle, om Nufis ø faktisk er god. jeg håber lige, at der er en big pump her. Godt, den er spawnet. Okay. Ved du hvad, Nufi? Jeg undervurderede din ø. Man skal måske også være lidt heldig, for der er en chance for, den der kiste ikke spawner. Og... ja, og så er der ikke rigtig andet, og så det er jo ikke sikkert, der lige præcis er en big pump i. Hvad laver jeg? Jeg kan se, at jeg sidder og kigger på min bue, og alligevel tænker jeg helt af mig, der står musestille. Hvad fanden har jeg gang i? Nå, det der med de dumme beslutninger, det kan jeg godt se, det blev ikke sådan noget. Det er sådan, ja, sådan er jeg. Ja. Hvad har jeg gang i? Hvad er det, jeg laver med... I skal være glade for, at I kan have mulighed for at vinde skin her, fordi det er altså, det er jo ikke kønt, det man kigger på ellers. Oh my god. Ah, det er... ah. Fucking hell. Der kan du ikke bygge, ja, jeg kender det godt. Det håber jeg virkelig fikser til næste sæson, og det har jeg siger hver eneste gang. Men man burde kunne bygge alle steder. Altså, så må det jo override, og så må det smadre taget. Altså, det er sådan noget, de der steder, man bliver fanget. Altså, nu har jeg jo lyst til at gøre det igen. Fordi jeg blev rewardet før. Lige sådan, de er der igen. Det er træls. Nu vil din lø er lort, det er det, jeg helt har sagt. Der er fandme en her. Ja, nu står jeg lidt i et dilemma. Og der er det, jeg vælger at være... sorry. Jamen, jeg overvejede det meget, men jeg stoler bare ikke nok på folk. Sorry. Det altså... Fortnite har givet mig trust issues, for når jeg prøver at være en good guy, så vender man rundt, og så bliver jeg bare skudt. Så det er ikke ham, der er problemet. Det er alle andre. Ja, stærkt. Jeg er nævlig forjættet, og mig der... jeg skal måske ud med på at skyde lidt. Også. Der kan vi jo lære hinanden. Predicted. Jeg får penis lige nu. altså selvom det er sjovt med Shockwave, så er det sgu også træls, at folk altid lige kan følge efter en. Nogle gange gider jeg sgu godt, jeg er jo tysker. Og det siger... hvad fanden laver han? Nå, og den eneste grund til at sige det er fordi, altså det kunne være rart nogle gange. Bare lige... altså måske bare lige 10% af tiden, at man faktisk kan tage en væg. Men det kan jeg bare ikke. Og jeg har en penge på 30, det er jo ikke fordi det er galt, men... det søvn er i Tyskland, eller fanden der de... så... ja... det kan sgu godt være lidt stramme nogle gange. Det er jo ikke en pump. Men jeg synes ikke rigtigt, jeg kan klage. Så mange tak. Hvor vi gør sådan det, så? Hvad er det, døde han ikke af? Hvad er det, jeg laver lige nu? Jeg ved det faktisk ikke. Lige have virkelig mange mats. Det er fortjent, synes jeg. Det var nej, eller hvad? Hvad er hans ting end? Og der. Jo, han er mats. Let's go. Ved du hvad? Det er jeg sgu lidt ked af det, men sådan er det jo. Det der med at være dum. Jeg tjekkede muligvis lige for at se, hvor mange hold der er tilbage. Jeg spiller solo. Så. Ja. Det er måske lidt nummer. Nej, hvor en heldig. Og står jeg bare og kigger på hinanden, fordi jeg... oh my god. Rammer han mig allerede en guldpump. Jeg ved ikke, hvor meget jeg ramte ham. Jeg tror ikke, jeg ramte ham i hovedet. Jeg tror, jeg dør i kroppen, så det er vel 100 eller et eller andet. Tror jeg.
Ja, selvfølgelig har han en guldbar. Tror ikke, det var en del af hans plan. Nå, det er min pin egentlig. Skal jeg have dem med first shot accuracy? Åbenbart meget. Hæppedæppedæppedæpp. Problemet er, at jeg kan ikke se, hvad der er, hun gik. Var det hende der? Nej, det var dengang. Jeg har ingen idé om, hvor hun er gået hen. Det kunne have svaret, men det klippes. Det kunne godt være hende, faktisk. Jeg kunne sgu godt være sådan en trail. Den viser, hvor fanden det er, folk i chokker ved hen. Hvor, i hvert fald nu, hvor alle har dem, så kunne det altså være meget rart. Men nej. Nope, ikke igen. Jeg er sgu meget spændt på, hvad det næste bliver. De finder på. Ved I, hvad der kunne være en fed Wild Week? Det kunne simpelthen være, at der er 100% chestspawn. Jeg tror ikke, det kommer til at ske, men det er mit drømmescenarie, tænker jeg. Og så kunne det være, at det blev så godt, at de så valgte at gøre det permanent, og ikke bare en uge. Ja. Nu er jeg godt, nu er jeg lidt crazy, men altså. Ved du hvad? Det vil jeg faktisk gerne. Jeg vil lige sige, at man ikke vil give mig nogle mats, men jeg glemte faktisk, at jeg manglede et skjold. Han har været god i mig i dag, ham her. Det kan jeg sgu ikke klare. Oh. Sneaky, sneaky. Ved du hvad, den skal jeg med på. Hvad blev de af? Den løber derovre, kylling. Hvad er det? Nå, det er... Nej, jeg... Nej! Jeg var dum. Jeg er jo dum. Jeg er dum. Jeg troede, det var... jeg troede, det var en, der læste efter ham, sådan en fucking NPC, han har hyret. Ej, der blev baitet. Holy shit. Kan du lige komme ned derfra? Det gider vi sgu ikke have. Du skal sidde deroppe og være træls. Ja, nu er du op igen. Vi gider ikke, at du skal sidde deroppe og være træls. Nope. Vi giver det ikke. Hvorfor? Du finder så. Ej, no mind. For en joke. Så kommer den næste. Han har 1 HP! Det er faktisk lige være virkelig det. Okay, du ved, han ikke forholdt dig med det. Eller han er nede. Den er pissigt her, når med. Det måske lidt for meget. Ah, den der. Fuck, det er nogle mærkelige fejl. Oh my god. Okay, altså, jeg går lige shockwaves, men jeg kunne nu bare bedre lige engang, at man bare kunne shockwave med biler og komme rundt på den måde, i stedet for det her. Det er stadig bedre end ild, men det er ikke meget bedre end ild. Oh my god, det er skoft, det er holy shit. Så går det lige til den sidste. Jeg overvejede at stoppe. Jeg tænkte, jeg tager lige en mere, fordi nu har jeg tænkt, nu kan I blive vinder af skin, så er jeg også nødt til lige skal bare lige vinde. Jeg håber, det ikke var det mest imponerende win nogensinde, men det var et win, og det tager vi med, og det er dejligt. Ja. Yeah.
Og så skal I huske at deltage i giveaway selvfølgelig, hvis I ikke hørte det i starten. Der er link ned i beskrivelsen. Nok øverst, måske næste øverst. Det er der. Link til min Instagram, og så finder I bare de seneste poster, liker og kommenterer og følger. Og hvis I ikke Instagram, så er jeg ked af det. Men jeg er nødt til at gøre et eller andet. Jeg kan ikke gøre det over YouTube, fordi man ligesom ikke kan kontakte folk. Jeg tænkte, at Instagram er nemmere end Discord. Det kan godt være, at det er nemmere omvendt. Men så kan jeg promovere. Det er så godt. Det er rigtig godt dansk. Min egen sociale medie lidt. Det tænker jeg, det er fair nok. Så ja. Tak fordi I så med på den video. Hvis I kunne lide den, smid mig gerne like og abonner på kanalen, hvis I kan bestå pris på. Så må I have en rigtig god dag. Held og lykke. Jeg trækker vinderen på fredag eller lørdag igen. Jeg kan ikke huske det. Ja. Hej.